Henrik Mathiasen fra Optimisten.dk. Sommerfesterne står for døren, og Anders Birkow og jeg, vi skal ud og underholde med noget pep talk, noget sang, nogle sketches. Og vi øver dag, og vi må aldrig nogensinde... Jeg tror, nogensinde... For sat med, jeg ved at sige noget. Knofedt går aldrig nogensinde imod. Hvis der er noget, du gerne vil blive god til, så kræver det simpelthen noget hårdt arbejde. Ja. Og her, der skal du ikke gå i den der nytårsforsæt-fælde med, at hey, nu er det den 1. januar, og så vil jeg gerne komme i god form. Så er du motiveret af en dato. 1. januar, der sagde jeg til mig selv, nu vil jeg tabe 5 kilo. Jeg mangler kun 8 nu. Det kører. Jeg ser ikke, hvad for en retning. Men du bliver simpelthen nødt til at finde den her indre motivation for, hvorfor det her det er vigtigt for dig. Gå lige spadestikket dybere, i stedet for at sige, nu vil jeg gerne det her, så vi skal øve os. Og jeg ved, Anders han øver meget, og vi har en sang, vi typisk også optræder med i Dyrehaven. Og Anders, prøv lige at vise for os, hvad det er. I Dyrehaven vandrede en pige kægt og kryg, mens hjortel og hele, og hjortel og hele. Præcis, og det er jo det der med, at man kan ikke bare synge sang en gang. Mange skal vi gøre det flere gange, så husk det her med, hvis der er noget, du gerne vil opnå. Knofedt går ikke imod. Giv den gas. Kan I hygge jer?